du satse på det ham? Det er et sgu jeg så. Det er svært at se. Nej, det kan du ikke se om. Jo, hvide sko. Der er Claus. Sætter han pænt sit bæk fra sig. Du synes, bolden ligger der. Nu kan jeg godt se det her. Ja, rød jakke, sort bukser. Men hans bevægelser ser bare helt ud. Kan du ikke prøve at tage kameraet der, se om du kan zoome ind og direkte på... Hvorfor et kamera? Står lige der. Det tager kun billeder. Ja, derfor kan du godt tage et billede af skærmen. Hvis du kan zoome ind. Gør du øverst. Til højre? Ja. Ej, hvor står du fint, Claus. Hvorfor er der så mange striber på? Jeg kan ikke se mere på det. Dårligt billede. Hvor ligger hans bold? Den ligger der tæt på, gør den ikke? Det kan jeg ikke se. Den ligger der. Ja. Kom din finger. Den ligger der flot. Hvorfor siger kameraet så, om det er en vips? Skal du zoome? Prøv at se, Hvad skal jeg se? hvad han laver. Han går bare rundt, jo. Ej, han skal nu. Ja, nu vinker han. Idiot, der står og vinker. Bare ude i luften. Hvordan ved jeg, han skal vinke? Det er da flot. Hvorfor fjernede han fladet? Fordi han skal potte. Nå. Undskyld, det var mig, der ikke har forstand på det. Man kan faktisk godt se det ordentligt der. Det er meget sløret. Det er min søn. Han er dygtig. Og fladet i hånden. Ja, ja. Og vinker han igen. Nå, hvor er du sød, skat. Han spillede 1800 alene. Ja. Har han slet ikke noget regnknap og paraply med eller noget? Det ved jeg da ikke. Men det kan man næsten se det. Nej, den ser mig blevet ret våd. Kæft, hvor ser det øde ud derovre. Han må føle sig ret meget alene der. Ja. Og hvor er han sød. Går min mus. Så. Tak, Claus.